Kan du sige godmorgen? Kan du sige goddag? Kan du sige goddag? Kan du sige hej? Kan du det? Kan du sige godmorgen? Eller goddag? Eller hej? Det kunne være, at jeg lige skulle holde dig i fokus i stedet for det. Goddag! Jeg er en papegøje fra Amerika. Papegøje, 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 Du er dygtig, dygtig. Du er så dygtig. Så giver du ikke. Kan du sige hej, Lotte? Kan du sige goddag? Kan du sige goddag? Kan du sige... Kan du sige goddag? Kan du sige hello? Hello? Jeg er en papegøje fra Amerika. Jeg er en papegøje. Papegøje, papegøje, papegøje. Papegøje. Papegøje, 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 papegøje. Ja, du er dygtig. Du er en dejlig papegøje, ikke? Det er du dygtig. Du er dygtig. Du er dygtig. Så sov det sidste. Hvorfor du ikke spise din broccoli? Hvorfor du ikke spise din broccoli? Hvorfor du ikke spise din broccoli? Hvorfor? Og her har vi så søsteren til sovsøsteren. Det er Whitey. Eller Caninus. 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 Og hun gider ikke. Hun gider ikke endnu. Nå, det gider hun godt nok ikke. Og her der har vi så sumpskildpadde. Den er lige oppe for luft. En sjælden gang er den oppe for luft. Fordi ellers så kan den holde sig 7 timer under vand. Hygge, Danmark. Og der har vi smagermanden. Og andre sjove ting her. Nyhavn, fodboldspiller, whatever. Nå, det tager alt for lang tid det her. Skal vi se, om jeg kan zoome her? Nej, jo. Okay, jeg vil skønne. Kan du sige farvel? Kan du sige farvel? Goodbye. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Det er godt, ven. Ja, så lykkes det lidt ved den gang. Jeg slukker lige her.